Det gik lidt fake sidste gang, så vi starter helt på ny igen. Og Asger har allerede lavet sit helt eget hul. Kom op derfra. Han har taget et hul på kameraet. Okay, vi har tænkt på at, eller som i et sædvanligt Minecraft-spil, starte med at nakke om dyr og finde nogle ressourcer. Så det er det, vi vil gå i gang med nu. Jeg var også helt på. Og jeg har fundet en mine. Ej, hvor sjovt. Jeg har fundet en mine. Asger. Jeg har fundet en mine. Og skru en lille smule på det. Det er en hule. Jeg har fundet en lille hule. Jeg har allerede fundet jern. Det er mit jern. Jeg har fundet jern. Asger, gå nu bare op. Jamen, jeg har fundet jern. Undskyld, det her lige kommer til at tage noget tid. Jeg skal lige tage stik og pakke af. Det er lidt dumt. Den lægger lidt meget. Godt der. Dumme får. Sådan. Okay. Jeg ved. Nu går lidt træsvand. Det er det. Ah! Nej. Så. Jeg fik op en fælde. Er det meget god fælde? Jeg har lige fundet. Jeg har fået et uld. Et hvad? Det tror jeg ikke engang, jeg har. Nej, du tog det uld, jeg fik skaffet mig. Ja, det gjorde jeg. 20. Nå, kanalen, vi har ikke været så meget på, men her, og det har vi her faktisk i det, der ikke kunne. Men vi vil begynde på at optage igen. Der kommer noget nyt i morgen også. Det bliver meget fedt. Og regner vi med. Regner vi med. Kan jeg ikke love noget 100%? Selvfølgelig. Selvfølgelig. Nej, det er noget til. Jeg er lidt kun på de hoved i dag. Ja, det er rigtigt nok. Jeg blev fuld af øl. Vi leger gemmeleg. Eller stilleleg. Og så er vi færdige igen. Jeg er vendt. Nej, okay. Au. Flot, din. Jeg Okay. fandt det. Ja, og det er også godt. Så du lærer det. Tænk stille, Asger. Men jeg fandt noget i et dybt hul. Og der er sten omkring mig. Hvordan dybt hul? Hvordan kan det være et dybt hul? Fordi det er mine. Lær det. Yes. Yes. Hvorfor lavede jeg en crafting piece? Jeg kan bare bruge den. Jeg har et stykke. Jeg har et stykke. Nej, det er der. Jeg har et stykke uld. Jeg bruger den ikke. Hvor var den mine, jeg fandt, hvor der var et stykke jern nede i? Det var min mine. Nej, det er ikke den samme, de kom med. Asger, hvor fanden fandt du egentlig her? Jeg fandt ned. Hvor står du henne? Jeg står der, hvor jeg ødelægger. Der er en ødelæggelse. Jeg troede lige, der var en minkeby. Hvor? Henne? Asger, beskriv det. Det er stort Var det der? hul. Her. Hvor? Ja. Hvor er her? Jeg kan jo Min ikke. hoved stikker op her. Det står herovre. Men hvis det du- er crafting table. Men hvordan? Du sagde, du var fanget ned i et dybt hul. Du kom op igen. Jeg fandt noget jord heldigvis. Fandt noget i bord. Det er den der. Det er det der hul. Det er ikke så rart, vel? Det var ikke det, jeg fandt. En mine! Yeah! Prøv at se. Ah, Jeg vil Her også skal vi, se. eller vi skal helt se. Det var det hul, du fandt ned i. Vi skal ikke klart bo her. skal vi? Ej, jeg går bare ned og håber noget sten. Yeah. Jeg vil bo inde i en mine. Nej, det er Peter Puma, der gør sådan noget. Okay. Men du er ikke Peter Pumba. Du er... Nej, du er nej. Du er bare en eller anden nar, der Tror du er Peter Pumba? synes Peter Pumba er Okay. sjov. Nej, lad nu! Faldt jeg hernede. Han har kun et halvandet liv tilbage. Nej, jeg har... Nu må jeg håbe mig op igen med en rusten træhakke. Rusten. Ja. 3 bliver ikke rusten. I min verden gør den. Nå, men din verden er ikke seriøs. Masser af sten.
Sten. Sten. Stone. Jeg elsker sten. Det er min kæreste. Nej, faktisk, jeg er sådan en homo. Nej, du er her. Nej. Men prøv at overveje helt sten. Altså, tror du ikke, man bliver mobbet med en? Sikkert. Den har jeg ikke set komme. Der var lækkert. Fuck, der er meget. Faldt du ned? Nej, bare. Haha, jeg skal dig. Men jeg dør snart. Jeg skal på mig en træhakke, og så hopper jeg selv ned. Nej, det skal du ikke, Kasper. Det er meget dårligt dumt at gøre. Dårligt at gøre. Det er faktisk det samme. Jeg har fået kul. Guld! Kul! Nå, Det er faktisk også diamanter. Kul er lavet af diamanter. Jo, det er det. Det ved du godt. Det er. Det er det. Få et stykke jord! Jeg er ikke lige der, hvor du tror, jeg er. Ja, okay, nu går jeg bare. Der er et helt andet sted. Ja, du er. Så har man også meget jern, hva'? Jern. Jeg vil lave. Hvorfor ikke gå ned i det der dybe store hul? Det venter vi med, dreng. Det vil heller ikke gå ned i. Kan Asger slå mig derned? Asger, de... Godt nok. Ej, hvor nice. Man kan komme ind i minen herfra. På den der... Sød. Den der kæmpe store sug. Kan man sige. Jeg kommer også op til jer. Hvor er du henne? Jeg har ikke... Nå, vi må... Der er mange miner her. Små miner. Kasper, har du husket at sætte den på let? Nej. Skulle den være det? Ja. Yeah. Hvorfor? Fordi det er jo kedeligt at se på nogen, der ikke er det for lidt. Er det rigtigt? Skriv den i kommentaren, hvad I mener. Bare for en sikkerheds skyld. Så vi ved, hvad vi skal gøre. Så jeg ikke er en tumpe. Ja, hvis de nu bedst kan lide at se på folk, som bliver dræbt. Men det er ikke så fedt for os. Nej, så, vi vil meget ellers spille på Peaceful, eller... Men det er ikke sjovt for jer. Det skal være sjovt for jer. Ja. Eller? Det skal være sjovt for... seerne. Ja. Man må også meget skrive i kommentarer, hvad skal vi kalde jer? Altså, sådan... Hvad... Sådan, når vi starter en video, så i stedet for at sige... Et eller andet. Tissemyrer og altså... Sådan noget. Det er sådan nogle pattebarnsnavn, vi har. Tissemyrer og sådan noget. Men sådan er det. Lev med det og lær det. Men vores kanal hedder noget bedre. Og bare for så I ved det, Tissemyrer og jeg, det er vores, vi har, det er ikke Asger. Asger har sin egen kanal. Eller skal have sin egen kanal. Ja, det var en altså. Men han er med i vores videoer for sjov skyld og for hyggens skyld. Ja, men den lægger lidt meget, så jeg bliver lige nødt til at gå ud og ind. Hader dig. Han har ikke sagt noget om, han hader dig. Men det har jeg til gengæld. Lige mere! Jeg ligger med at lave en skulptur, din... Au. Hvad? Jeg er ikke møgung. Jeg så lige være. Jeg ligger med en bygge skulptur. Nå, stop det. Nej. Ja, det. Undskyld, at vi talte, men... Undskyld mig og Asgers forældre begyndte at... Det kan godt være, at vi kun har afsluttet 10 minutter. Men vi håber, vi kan komme tilbage i morgen. Vi kommer til at afspille mange i morgen. I hvert fald lidt. 2 i hvert fald. 2. Ja. Okay, men vi slutter ikke helt endnu. Enter med derovre. Nu tror jeg en af deres egne, for jeg har et kraskerhoved. Et kraskerhoved? Hvorfor dog? Nå. Skal vi ikke lave et andet center? Skal vi ikke lave sådan en minicenter her? Så jeg har ikke nu.
Men bare sådan et Så vi kan start. sove. Ja, hvor vi kan sove, altså hvor vi kan bo, så vi får lavet et ordentligt hus. Og det er herinde. Jeg Og har vi et laver- hul. Vi får lavet... Fuck, der er det var så dumt. Nå. Vi får lavet et ordentligt hus næste episode i hvert fald. Tror vi. tror vi. Vi skal også lige have noget ressourcer der. Nej, vi skider vi jeg har ikke et op de stykke der sten. stenting. Nej, jeg gør det også. Lad være med at tage det. Men Kasper, vil du godt komme ind i det her minicenter, og Asger, hvor er du? Om 2 Ja, sekunder. jeg er gået med mit hul. Se min flødeskulptur. Kom herop nu. Nej, jeg kan ikke. Det er for dybt. Og dybt, jeg snakker om. Det er værd. Sådan, kom herned. Asger, kom herop. Og så kom herind. Du mangler en dims. Der. Hvad med at bygge nyt? Der kan lige være 3 senge. Held for at ligge i midten. Jeg lukker lige døren. Godt. Jeg sætter en crafting table over i hjørnet. Som vi deler. Mm. Hvorfor har jeg kun 2 stykker ud? Ej, hvor er det? Jeg har 3. Hey, tag dine ting ud. Jeg ødelægger det nu. Hvor skal du så sætte det her? Find ud af. Jeg sætter mine ting. Her er der nogen, der har noget kul. Nej. Lige der. Hvad skal det? Den er lidt for. Jeg har også brug for 2 for. Nej, Jo, fordi jeg har kun et stykke guld. kan du ikke lide, du havde 3? Jeg har kun sundt indlavelse for. Ond oven i tættet. Den er ond oven i tættet. Ja, ond og tyk oven i sit hoved. Tykker du sådan noget? Nej! Det er Spider! ikke... Fuck dig. Jeg ser dit ud, Lasker. Hallo, hjælp mig! Nej. Har Ja. et svær. Jeg har en rød. Ja, du har noget fakler, ikke? Eller noget kul. Jeg hader spiders. Vidste I det? Det hedder ikke spiders. Nej, det er Nej. min. Ved I, hvad det hedder? Nej, det er mit. Laurits. Jeg tog det jo ikke. Nej, jeg fik den her. Jeg ved godt, det hedder edderkop. Nej, det hedder Twilight. Nej, det gør jeg. Jo, det gør. Okay, fint nok. Nu har jeg 3 Okay. guld. Okay, den, for Men nu han af så sagde kalder ikke- vi spiders for Twilight. Og hvad? Twilight. Jeg hedder virkelig Twilight. Det er her vil jeg bo. Der ligger jeg med. Nå, det var det, du var. Ja, jeg har også... Jeg skal lige... Jeg har også halveret. Ah! Jeg går tilbage. Jeg sover i Spider, midten. spider. Hvad med at komme Dør jeg. tilbage? Nu dør jeg. Nej, det gør jeg. Jeg kigger det her Fucking lige cool. øjne. Ja, men Jeg kigger ind mellem de øjne. vi stopper nu. Hej. Der er bare en jungle, vi stopper ikke. Slå den, Asger. Slå den. Gå ind i huset, skynd jer. Hjælp! Og luk døren, tak. Den kan jo Hjælp mig! Asger, du skal slå den, din dumbo. Jeg tager dig med. Dø. Hvor fanden du den af? Gå nu ind i huset, så Nej, hurtigt nej, som muligt. Okay, jeg skal løbe tilbage. Tag dine ting på vej, hvis du Nej, kan. det kan jeg ikke lige om bagved. Husk at lukke. Det kan jeg ikke. Jeg har ikke nogen ting. Jeg ligger i midten. Jamen, vi har jo ikke vores uld og sådan noget. Det er Asger. Her, 1 stykke, 2 stykker. Jeg har et stykke træ. Shit, den var lige udenfor. Nå, Jeg ligger i midten. Nej, vi kan ikke sove. Spooky. Det er Jeg helt for bare at ligge i min sengen. Nej, jeg kan ikke sove, når der ligger monster i nærheden. Tis. Kom nu ud af nakken, en eller anden. men jeg har jo ikke noget træsvær. Hvornår bliver det dag? Hørte jeg. Nå. Kasper, skal vi ikke stoppe nu? Så vi ikke får en alt for lang, og vores forældre bliver, eller mine forældre bliver sådan, Ja, det var med at tage min seng, Asger. Jamen, vi kan ikke komme i nærheden. Har du ikke dit egen, Asger? Jo. Han kan ikke komme ind ud af taget, vel? Vi skal stoppe nu, Kasper. Vi bliver nødt til at stoppe nu. Og Der står vi lige der! ses. Jeg slår den igennem vinduet. Hej. Ah. Nu er mig. Altså, Hej. vi skal gå.